Skal I se noget om det? Hvor kommer vinden fra? Den kommer det overfra. Ej, hvor er det varmt, mand. Vi kunne åbne dåsen, mand. Jeg skal æde det der. Ej, mand, det skal I æde. Det er på vej ud af dåsen, når du kun vil åbne den. Ej, hvor har lugter. Kan I se, det er den der lugter, mand? Er du sindssygt, mand? Jeg kan ikke lide ansigtet. Ja, det må lige om lidt. Nej, det er ikke i orden. Ikke særlig godt i det. Man får vind lige i hovedet, ja. Ja, det er så vildt. Det gør jeg ikke. Hvad siger du ubehageligt ud? Ja. Det lugter. Det lugter simpelthen så fælt. Du gør det ikke. Du gør det ikke. Jeg gør det ikke. ikke. Jeg gør det ikke. Flemming, du med. Jeg er ved at brække mig, eller hvad? Ej. Det kan jeg ikke. Jeg har brækket mig 2 gange i munden, mand. Man skal bare have helt klatten ind i munden. For 21 gange, så spørger du ud. Det smager ikke godt. Ej. Hvem der, så kommer du op af sig selv. Må lige få en sniffer. Ja, det kan bare sniffe, kan du. Det er 3. gang, jeg brækker mig. Kom nu, Flemming. Kom her. Få en til at holde den telefon der. Kom nu. Velbekomme. Bare få en til at holde Ja, skal jeg filme din... Har du prøvet det? Det var egentlig Ej, jo. Brækker, så går I lige ud på as. Hvis I skal brække, går I ud på asfalt. Der skal vist ikke være nogen tilbage. Jeg skulle tage et bid af lort, jo.